Kai, det der er den lammeste historie nogensinde. Og burde du egentlig ikke også sådan lade være med at fortælle slutningen i titlen? Du har ikke engang set manuskriptet, Ole. Hvordan ved du, at slutningen er, at han tager en kop kaffe? Tusind tak for at bryde kontinuiteten, Kai. Suppemand spiser kun suppe, og det har vi vist sådan lige fra den første film. Ole, du vil vel ikke påstå, at man spiser kaffe? Nej, så man går ikke. Han bruger sit rumskib, hvis han vil nogen steder hen. Ole, jeg har to ting at sige til dig. For det første, så gik Suppemand i Suppemand af musikvideo 2, så det her er ikke noget nyt. For det andet, så har du indtil videre flere linjer end Suppemand, og han er hovedpersonen. Ja, men lad os bare lade som om Suppemand af musikvideo 2 ikke eksisterer. Og det siger du bare på grund af, at det hjælper dit argument lige nu. Nej, jeg siger det på grund af, at alle i hele verden hader den film, fordi du stinker til at synge. Okay, hvad så er problemet med den her scene? Den er helt fin. Forventer du, jeg har noget imod alting i den her film? Godt, Ole. Nu er du ved at komme til fornuft. De skal nok fortælle dig, Suppemand. Der kom den her fyr, der hed Coco Pops, og han stjal vores kaffemaskine og puttede den op på månen. Seriøst, vi gør den her ting med morgenmad på månen igen. Ole, der var engang en meget klog mand, der sagde, at man ikke skulle reparere ting, hvis de ikke var gået i stykker. Det kan godt være, at en meget, meget klogere mand sagde engang, man skal stoppe, mens lejen, som i alle hemmeligheder om natten, bliver til dine tegnefilmkoncepter, er i en nogenlunde god kvalitet, hvis de der nogensinde har været sådan. Ej, hvor sjovt, det er også det superskurke navn, jeg har, når jeg stjæler kaffemaskiner. Jo, nu hvor du egentlig siger det, så kommer jeg, hvis de tanker om, at jeg rent faktisk gjorde det. Ej, altså Kai, den der del af plottet, det er simpelthen for dumt. Nu finder en anden at være fortæller med. En eller anden, der har klogere idéer end at gøre jyden til superskurk. Jeg går sammen med hende der, der synger sådan halvdelen af de der 50 sange. Hvad hedder hun? Jeg hedder Andrea. Men Ole, det er jo dig, der smutter. Det er mig, der har brug for en ny fortællermakker. Hvorfor kan Andrea ikke være min fortællermakker? Det lyder dumt med Andrea og Ole. Synes du, lyder bedre med Kai og Andrea? Kai, jeg har fået en idé til, hvem der kan være din fortællermakker. Og hvem skulle det så være? Ham der er den tilfældige fyr, der tilfældigvis vandt den der tilfældige præmie, fordi han tilfældigvis var abonnent nummer 43. Han kunne desværre ikke komme. Så derfor har jeg tænkt mig at lave skamløs reklame om min kanal, hvor der er alt fra spilvideoer til trampolinvideoer. Gå ind og tjek den her. Kan jeg så ikke være Kajs fortællermarker? Nej, det vil jeg være. Ew, Bev, du dum. Ved I hvad, I kan begge to være min fortællermarker. I skal bare lade være med at afbryde filmen hele tiden, så er det fint. Helt fint. Ej, kan jeg ikke bare nøjes med at sige undskyld? Og efter at have hørt, hvor lam slutningen var, spurgte Ole, om han måtte være Kajs fortællermakker igen. Kaj sagde ja, og da blev The Freden Sibi, Andrea og ham der den tilfældige fyr fyret. Ja, jeg er rent faktisk en fortæller, der er i gang med at fortælle om fortællere. Ole begyndte at klage konstant igen, og Kaj opdagede, at han aldrig ville kunne leve livet uden Oles konstante klagen. Og så dansede de og lavede klovner til deres dages ende. Dette ville dog være upraktisk, da de nok også skulle fortælle historien i den næste Superman-film. Og fortælle, mens man danser og leger klovner, kan let blive lidt akavet. De opdagede, at de begge to var Dr. Who i forklædning, og da Dr. Who regenereres efter hver død, sørgede de for at begå selvmord og dermed få deres dages ende til at ske. Da besluttede de sig for aldrig længere at danse og lege klovner igen.